Prøv lige at høre her. Det er dødbolde, der er problemet. Og dødbolde kan man ikke altid gardere sig imod. Fordi det kræver, at aftaler de ligesom er plads. Men der er altså elementer i det der spil, som vi ligesom har derude, som egentlig godt kan fungere. Og det er, når vi får bolden, at vi tør at spille lidt rundt. Men I er også nødt til at forstå, at dem her, de er altså skridt foran i deres presspil. Det vil sige, at konditionsmæssigt, så er de meget hurtigt op på, det vil sige, at I skal slippe bolden noget hurtigt, og I skal være villige til at løbe ud med jer. Og så skal vi prøve at have spillet spredt lidt mere ud. For det er rigtigt, som der bliver sagt, højre side derovre, masser af plads. Det er punkt 1. Punkt 2, det er, at her fra halvlejen start af, når vi går ud igen, så er vi altså nødt til at slukke for den der knap der, der hedder, at der står 0-3. Så i vores hoved, når vi går ind, så står der 0-0. Og så går vi ind, og så skal vi bare sælge os dyrt igen. Rigtig, rigtig dyrt. Fordi vi har været rigtig, rigtig benovet over det med i første halvleg. Lad nu være.